Men er den eneste, der har været på banen i samtlige minutter i den her sæson, altså indtil sidste spillerunde. Her har vi AGF'erne. AGF, som vi nok må sige er ved at være noget presset. Ingen sejr har de i forsæsonen. Faktisk blot et enkelt point. Hvordan ser du deres situation? Ja, det, jamen det er korrekt. Det har ikke været resultatmæssigt godt. Vi har hørt i vores optakt, at udviklingen er på vej. Og vi har også hørt, at Rasmus har lang snor. Han har i hvert fald hele foråret. Så længe at man er på behørig afstand af nedrykkerholdene, så har han tid og ro til at udvikle det der AGF-mandskab. Og man kan jo også godt se den røde tråd i det, der bliver lavet i forhold til spillerne. Og så er spørgsmålet, om der skal udmyndte sig i noget resultat i dag. Jeg er meget tvivl. Her har vi også kampens dommertrive. Det er Jesper Bæk Overgaard, der passer fløjten, assisteres på linjerne af Palle Utzen og Niels Høgh. Minutter er ved at blive så godt fast igen. Og frispark for Jakob Poulsen. En helt svær med AGF'er ind i boksen. Godt indlæg der ind imod. Skuer, det var Defter Ayani. Defter Ayani hedder han, der forsøgte sig. Ja, ser med ud af skru. Klarer ved med en af skruen på bagerstangen her med ud af skru. Hvor Defter Ayani kan komme til at bruge sit svæv. Og ja, roligt spil af Jakob Poulsen, og så kan han forsøge sig udenfor. Det er godt spark der af Jakob Poulsen. Og bedste mulighed til AGF indtil nu. Ja, kan man sige kampens højdepunkt. Bedste kvalitative afslutning, vi har haft. Det er igen meters penge forbi. Kansarsens mål dernede, og glimrende initiativ af Jakob Poulsen, der i kampen mod Esbjerg lykkedes han rigtig godt, da han kom ind. Blev skubbet op ved siden af Peter Ravlund, kom mere tyngde ind. Jakob Poulsen kom ud på en venstre kant, hvor han så rigtig godt ud. Og noget lignende det kunne jeg da godt forestille mig kunne være til gavn for AGF's offensiv. Ja, 0-0. Vist højdepunkten, synes de. Her er det Peter Ravlund, der er på ferie indenfor, og så er der afslutning. German Rutsch var det. Der kom ildene fra andet glæde. Og faktisk en rigtig god mulighed til GF'erne. Ja, Jakob Poulsen får sat sig godt igennem og får et rigtig lumsk indlæg sendt afsted. Og Jeremiah White ligger, hvor han skal, når han trækker ind ud for højre og kommer til den her mulighed. Og den kunne han altså godt have fået et bedre træf på i feltet. Og en over med efterbenet der, så er det kamp. Andreas Johansson 1-0 til OB. Andreas Johansson, han scorer for tredje kamp i træk for nordjyderne. Og se lige, hvad den scoring gør ved dem derude i svinget. 1-0 til OB. Og de fik også alt for meget plads til det der. Ja, de gjorde det, men der er så sandelig også gået mange OB'er for en boldholder. Prøv at se en bevægelse, der er her omkring Thomas Enevoldsen og Spøgelund. Glimmerne trækker han lige over på venstrebenen. Glimmerne indlæg, og her er det altså i overtal lige pludselig OB'erne. 4-2 ind centralt foran Steffen Rasmussen mål. Og Andreas Johansson målfarlig som altid. Der er femte sæsonscoring af svenskeren, der har været en af de store oplevelser i SAS-ligaen i foråret. Og 1-0 til OB. Godt løb, det er Peter Gravlund. Karim Sasa kommer ud, og det gør han godt. Karim Sasa. Og lige nok i den vekselvirkning, som vi har eftersøgt. Her ser vi, at Rafael gør sig stærk. Gravlund tager løbet i dybden. Og Karim Sasa altså tæt på at komme på mellemhånd. Ja, det er Nando Rafael over for Bøgelund. Og god dribling af Nando Rafael, også godt fanget af Karim Sasa. Han udstråler den der vilje og optimisme. Ja, det gør han. Og det er en meget, meget enkel bold. Her scorer to mand bagrunden, både Gravlund og Rafael, ind mod en, hvor han bare er knokkelstærk og sætter Bøgelund af. Og det er tydeligt at se, hvad AGF vil. Her er det Peter Gravlund, der skyder første gang. Den er giftig, den der afslutning. Slet ikke så dårlig en dag, og problemer for Karim Sasa. Og her ser vi netop, hvad AGF gerne vil. Bolde, tilfældig bolde ned i firebakken, og så skal der løbes på med højre ben den her gang, Peter Gravlund. God afslutning. Med venstre benet. Han ligger også rigtig godt, den der stor redning af Karim Sasa. Hvordan i alverden får han dog fat i den der? Kæmpe mulighed til AGF'erne. Stor chance. Ah, det er en vanvittig refleksredning. Ja,
fantastisk hjørnspark af Peter Gravlund. Det må du nok sige. Og var det Mark Howard, der kom flyvende på en eller anden måde? Jeg tror, det var Mark Howard, ja. Ja, det er et godt spil. Kasper Poulsen slår den over til den bageste stolpe der. Godt gået! Fantastisk mål af Peter Gravlund, der stiger til værs og udligner til 1-1. Det er et glimrende indlæg fra Kasper Poulsen. Og kæmpe jubel over hjørnet. Og så sandelig også nede på trænerbænken Erik Rasmussen, der lavede et gigantspring. Det er et flot mål, de laver her. Ja, Kasper Poulsen flot her med Mike. Og så et rigtig fyldt chip over mod bagerste stang. Og sikke en springkraft af Peter Gravlund og sikke en teknik. At han får så meget fart på. Og Peter stødt hårdt presset. Peter Gravlund, der simpelthen kommer ind over Kasper Bølund og scorer sit femte sæsonmål. Og selvom der ikke er noget, der hedder fortjent i fodbold, så tangerer det næsten fortjent. Ja, de har i hvert fald jagtet den scoring. Og Kasper Poulsen er simpelthen vokset her i anden halvleg. Så en godt spillet igen. Og glimrende løb også. Ja, Jair Lucena. Ja, Lucena tager turen helt op fra den defensive midtbane. Skal jeg ned igennem, vi kan se i midten af billedet her. Og så passer det altså lige med en god bold. Og tæt på over Rumle Sasa. Men igen flot af Kasper Poulsen. Den her fyldte aflevering er selvfølgelig svær at håndtere for Lucena. Gør det eneste rigtigt, og Kam Sasa. Jeg gerne have den over til højre benet. Så kommer den ind over imod. Fantastisk redning igen af Kaim Sasa, denne gang med skinnebenet. Han er altså AaB'ernes redningsmand her i anden halvleg. Kaim Sasa, storartet målmandsspil, men også fremragende sat op af AGF'erne. Ja, igen Jakob Poulsen, tror jeg det er, der svinger den her rigtig godt ind. Peter Gravlund igen, som vi kender ham i ryggen af sin oppasser Patrick Christensen. Og så er han altså lige pludselig fuldstændig fri med Kaim Sasa, som lige pludselig fisker den her redning ud. Det er altså særligt, for Sasa er på vej over i den anden side, og så får han alligevel, hvad skal man sige, hængt sin hånd det rigtige sted. Eller sin fod, var det vist. Her er det Jeremiah White. Rafael vil gerne rundt og skyde. Michael Beecham løber. Ja, de spiller videre. Ja. Så kan Frederik Krabbe passende komme op igen. Ja, ja. Ja, og Poulsen afslutter på stolpen. Det er et flot, flot langskud, han sender afsted. Og meget, meget tæt på AGF'erne. De nappede alle tre point her. I stedet for det AaB'erne, som forsøger at slå kontra. Andreas Johansson. Og Johansson med venstrebenet måske. Tino Olsen, der skyder. Og den er en anden der. Og så er det i stedet for AaB, der vinder det her opgør. Så ondt er fodbold. Så ondt er fodbold i Aarhus. Det er Thomas Enevoldsen. Og de er nærmest ved at gå amok derovre i hjørnet. Og den der, den er næsten ikke til at bære hjem fra AGF'erne. Ej, det er jo fuldstændig vanvittig afslutning. Et spark. Klassisk spark af Jakob Poulsen på stolpen. Og så på det efterfølgende angreb, der laver Andreas Johansson. Altså den her frispilning til Enevoldsen, som er det mellem benene på Steffen Rasmussen, gør det til 2-1. Det er fuldstændig vanvittigt, og jeg føler altså rigtig meget med AGF og Erik Rasmussen.